Godmorgen, venner! One day out! Oh my god! Vi har taget check-in, været i bad, og nu skal vi have noget morgenmad, så det vil vi selvfølgelig smutte ud og fikse. Mums. Vi har en mikrobølgeovn, vi har til rådighed, ja. Så det er fucking nice. Vi skal ned og lave nogle gange brød. Vi skal have kort med. Det er rigtigt. Der. Ja. Så vi er bare dem, der er klar til at komme til en registrering. Ja! Rest in peace, Nico, at han skal få en plads hernede. Det får han sgu aldrig. Insane. Det er insane, det her. Oh my god. Hej! Det er der, vi skal stå i morgen. No, it's not. It's not real. Nå, men det er sådan, at hun har fået en helt kreatin, og vi har så fået den her. Jeg vil hellere have kreatin. Ja, og mig. Insane. Oh my god, this is the fucking scene. Lucky numbers! Oh yes. Oh my god. Fucking nice. Woo! Så er der premium. Nu skal vi mod fitness. Woo! What's up? Done med træning, og nu skal vi lige ind og have noget vodka. Ja. Mums, For later. Kan du vise, hvad vi har købt? Kan du vise det? Bananer og vodka. Kæft, en god kombi. Du er fucking brun. Hvad sker der for det? Hej. Så er der fandme kommet tagen på pigen. Tagen? Woohoo! Ej, det så slet ikke lige så brun ud på kamera. Whack. Så bliver der sgu konkurreret igen her. Ja. Grød på menuen. Så er der fandme grød, hva'? Kan du også vise din fine grød? Grød! Oh my god! Jeg står også imponeret. Ja, we love it. Det er 20 ud af 10. Det er 20 ud af 10. Vi er rekordmange deltagere. Så har vi 209. Vi har lige været til atletbriefing, og jeg er fuldstændig smadret. Helt kokok i hovedet. Nu er det bare hjem og æde. Vi har lige set den endelige liste med klasserne i morgen. Og vi skal stå sammen i wellness. Der er kun én klasse. Fucking nice. Og i bikini, der er vi i 2 forskellige klasser. I'm too short. I got in the middle. Jeg er skrumpet. Du var lige 1 centimeter for lille. Du var 1 centimeter. Ja. 9 millimeter er skrumpet. Ja, overall. Så det er nice. Jeg er skrumpet 3 centimeter. That's a lot. Det er ret meget. Det
ret fedt. Nå, men det er jo, ja, så kan vi få lov til at se hinanden. And the tan is developing, as you can see. Ja. Vi bliver brunere og brunere gris. Det er nice. Det er så 4. gang, jeg står her i dag. Jeg tror for mange gram havregryn. 320 gram havregryn eller sådan noget. Sidste nadver. Er vi klar? Fucking klar! Stille. Ja. Sådan helt. Time to dry out. Eller noget. Ingen alkohol. Skål! Happy one day out. Godmorgen venner, det er simpelthen den 10. maj nu. Shut the fuck up. What the fuck? Sygt i fucking hovedet. Og vi har været i bad, taget formcheck, og nu sidder vi lige og leger lidt med nogle extensions, som vi overhovedet ikke kan finde ud af at sætte i. Som i overhovedet. Vi er Vi skal øde os. de største newbies ever. Men det skal nok blive godt. Ellers så må det ikke blive godt. Så må det være sådan. Ja. Dude, what the fuck? Dude. What the fuck? What the fuck? Stop en halv. Ja, extensions de er i, og de skal krølles for, ellers så ligner vi bare 2 hekse. What the fuck? What the fuck? Så er der simpelthen første måltid her. Mums. Sol! Du er så lækker! Og sej, så fint! Ja, det er så godt! Du er så smart, Prince! Lærke, Sara, Tasha, Sofie, Maria, Olivia, Selina, Solvej, Emma og Line. Sidste stor hånd, kom! Jeg skal have de stærke. Så er der kommet noget her. Vi har lige været oppe i vores første klasse, og det var en vildt fed oplevelse. Og vi var 14 på scenen eller sådan noget. 14 eller 15. Altså hun kom på en 5. plads. Hun er fucking sej. Sig hej. Vink. Hej. Fucking cool. Og jeg fik ikke nogen plads, men det er også helt okay, fordi vi stod sammen med nogle big mamas med nogle kæmpe ben. Og Det ikke er power women. ja, og hoveddommeren sagde også, at han aldrig havde stået med sådan et stærkt wellnessfelt nogensinde. Så altså,
fedeste. Han er jo international dommer. Ja, han er den største i UK. Han er hoveddommer i til... Mens fysik tårl i er næste klasse på scenen. Mens fysik tårl, så hvis du skal stille i mens fysik tårl, så skal du gøre dig klar til scenen. Tak. Ja, men han er største dommer i UK, så det var virkelig et kompliment til os damer her i Danmark. Så. Hej! Nu er lige holdt fremme. Kan du sige hej? Hej. Hej vloggen. Hej vloggen. Så er der gourmet. Så er der gourmet, mor. Ja. White chocolate hazelnut, den var faktisk også god. Var den god? Ja. Ej, jeg skal have den der med hjem. Og du skal have den der med hjem. Det er lige mig. Det er lige dig. Ja, det der lyder bare. Vi fik det lidt med hjem, så var. Som om vi ikke havde fået nok grød den her uge. Hvad er status? Vi skal ind og tage chap. Igen. Ja. Vi har spildt og grædt ud over det hele. Det er nødvendigt. Ja. Ja. Og Så en lækker ny sovskulør. Ny sovskulør, og så skal vi hen og have touch-up til noget makeup. Ja, så jeg skal have mine pandaøjne væk fra mine tårer igen. Ja. Jeg har ikke ret endnu. Det er, du er også en isdronning. Jeg kan ikke grave foran folk. Det kommer senere. Og spred. Sådan der. Ladies, take a 4% to the right. Kom, Sofie! Kom så, Sofie! Prøv at se dem, der har fået tredjeplads. Det har Solvej. Den her bad boy. Ej, prøv lige, jeg skal lige. Wow. Kom med. Nej. Er du klar? Nej. Nej. Jeg tror, der går med øjnene endnu. Nej. 1-10. Nej. Oh my god, look at the thickness. Oh my god. Oh my god. Jeg kan få munden op, altså. Ja, tak. Ja. Hvordan har du ikke prøvet den før? Sovsen er sindssyg. Er det godt? Fuck, hvor er god. Fuck, hvor er der meget. Hvad skal man have som det første? Oj, sol. Ej, den var der. Skål. Det er cookie dough fudge. Ej. The crunch.
Og smør indeni. Ej. Man kan jo ikke vælge. Nej. Bobs. Det er ikke fedt. Konsistensen af det Ja, her. jeg skulle sige, det er så 20. Jeg får kulde gysninger. Ej. Oh my gosh. Ej, det er iskoldt. De er iskoldt. En uge uden Monna. Skål. Postkamp. Ja. Åh. Vi har fået Monna! Wow! Så vi lever derhjemme. Ja, vi lever! Og vi skal hen og have breakfast med vores teammates og vores coach. Brunch. Lækker brunch. Ja, vi skal frøde fucking pølser og æg. Brød, smør og kaffe med mælk. Oh. Hvad siger du? Ja. Det går. Det var simpelthen fantastisk. Og